Altså, nu ved jeg ikke sådan, om jeg decideret kan udpege noget, som har skabt mig, fordi jeg tror også sådan, at jeg stadigvæk lidt af en udvikling. Men er der klart nogle ting, der sådan har gjort indtryk på mig, som jeg måske kunne tale om. Sådan, da jeg var yngre, der sådan noget, 12-13, der stod meget på skateboard. Og der er ligesom sådan punkmusikken, der var det helt store for mig dengang. Og det var til at starte med, var det jo klart sådan noget Ramones og sådan noget, jeg synes, der var sindssygt fedt. Men så fik jeg øje på ham der, G.G. Allen hedder han. Som jeg synes var mega fed og var helt vild på en scene. Og, jeg var ikke så gammel, så jeg blev fuldstændig sådan opslugt af ham, der var helt vild. Og jeg synes, det er sjovest, når man står på skateboard, at det skulle gå så hurtigt som muligt, og det skulle være så fuck som muligt. Og, og så hørte jeg en masse af sådan noget britisk punkmusik. Sådan noget Shame 69 og Cockney Rejects og alt sådan noget. Lægger lige på her. Det var G.G. Allen, der ringede fra helvede. Og så dyrkede jeg også ret meget sådan dansk punk. Og det var sådan noget som Paragraf 119, synes jeg var det fedeste. Og Guddommelig Galskab. Meget sådan noget omkring ungdomshuset dengang. Så det var punkmusik, der var fedt dengang. Min bror hørte så hiphopmusik, så jeg synes også, det var meget fedt ved siden af. Men det var sådan primært punk, jeg var optaget af dengang. Der var ja, 12-13-agtigt. Så lige pludselig så fik jeg en ret stor interesse for sådan noget elektronisk musik. Og det var både sådan noget J. Dilla og sådan noget, men det var også noget meget elektronisk, som for eksempel Doppler Effect og den der gren. Og meget den genre, Drexia, som egentlig også er, tror faktisk, den samme person. En af dem fra Doppler Effect, også med Drexia. Har jeg jo også sådan nørdet ret meget sådan noget gamle Memphis cassettebånds rap. Og det var sådan noget som for eksempel 36 Mafia. Som jeg synes var mega fedt med DJ Paul og Lord Infamous og Juicy J, som stadigvæk er aktiv, og som jeg stadigvæk synes laver nogle vildt fede ting. Så stadigvæk er det der South Memphis rap, det var mega fedt. Og så lige pludselig så kom Gucci Mane sgu lige pludselig ind i billedet, som jeg bare forelsker med det samme. Specielt sådan My Kitchen, som jeg synes er det vildeste nummer, han nogensinde har lavet. Trap God, altså. Jamen altså, da jeg startede med at lave musik, det var sammen med Lød Producer. Og det var mig, Lød Producer og Lil Hash. Og så kom Mr. Bil så ind i billedet der også. Det ved jeg ikke, jeg har udviklet mig ret meget siden dengang for de første ting, som jeg stadigvæk synes er mega fucking fede. Men det er lidt noget andet nu. Også i og med, at jeg begyndte at arbejde sammen med andre producer også. Det er jo vildt mange faser. Det er lidt svært sådan at udpensle, hvilke faser man har været i. Der var bare sket alt muligt. Altså, jeg kan stadigvæk ikke finde ud af at producere. Men det har jeg altså heller ikke rigtig forsøgt mig så meget med. Fuck det lort, det har andre, der kan gøre det for. Inden den største ting. Hvad fanden kan det være? Narkotika? Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om der er nogen sådan en ting, der... Hvad kunne det være? Jeg har været meget inspireret af de der sådan... Pixel and Pen albumcovers. Jeg tror, det er et firma, der hedder det. Sådan et grafisk firma fra Texas eller sådan noget. Som laver de der sådan crunk covers. Dem har haft det mega optur, og så har også selv sådan forsøgt mig i mange år at lave de der. Jeg laver dem stadigvæk. Så tror faktisk, jeg har et postkort i lommen, jeg har lavet. Jeg lige kan vise. Og så skal jeg lige hente det. Jeg henter jeg sgu lige. Det er bare så her.
Her er et stykke Young Bong cover her, som man engang lavede. Der står Young Bong, Turning Earth into Hell. Og det synes jeg bare var den. Det var fedt noget at skrive. Så den har en god start af de her, men jeg laver stadig mange covers. Jeg synes, det er mega fedt, men jeg er altså ikke lige helt så god til det, som de der på USA de er. Men jeg ved ikke, om man kan sige, at det er min største inspiration, men det er klart, jeg synes, det er mega fedt sådan visuelt at arbejde med. Måske hvis det en stor inspirationskilde, det kunne måske være, det kunne være Noller fra Brøn Olsen, som ikke kan huske helt årti, ligesom Bowie. Det synes jeg, det er en god inspiration. Det musik, jeg sådan hørte, da jeg selv startede med at rap, det var sådan noget, det var jo klart, ja, Gucci Mane, og så var det måske noget Soulja Boy faktisk. Ham synes, ham kan jeg virkelig godt lide. Ham synes jeg er for fed. Og var så Chief Keef, da han kom med fuld smadre. Det var også pisse fedt, altså. Hate Being Sober er klart en af mine favoritter fra hans side af. Hører også stadigvæk. Ja. Men det er nok Gucci Mane, der sådan var. Der var den helt store dengang. Ja, men jeg kan sige, mit navn det er Young Bong, og altså, jeg tror sgu egentlig bare, at jeg hører nok bare i virkeligheden min musik. Nok det, jeg hører mest, nok bare mit egen musik, tror jeg.